Nynne? Ja, jeg vil gerne gifte mig med dig. Jeg vil sådan set bare bede dig om rødvin, så vi kunne skåle med mormor. Nå. Nynne, jeg har fundet hende. Fuck! Jeg er blevet franaret mit bryllup. Mit visakort er blevet spærret. Alina. Lort. Sip. People always talk about... Nynne. Hun har altså forladt dig til fordel for en 24-årig reklameassistent uden hofter. Er Nynne her? Fiona. Fiona Fuckhat. Hvad så? Ja, jeg vil næsten kalde dem girlandepatter. Vi kom helt i julestemning. Hvad laver I? Bare roligt. Det er min dildo. Som du har taget med over til Martin. Hvorfor er alle de mænd, jeg møder, sådan nogle psykopater? Det er mig, der er kæreste med Martin. Martin er min bedste ven. Fiona er gravid. Synes ikke, du skal have det dårligt? Skal jeg ikke have det dårligt? Ved du, jeg skal have det rigtig skide dårligt. Nynne, jeg forguder dig. Kan I huske, hvor simpelt livet var engang? Nej. Det kan jeg sgu egentlig heller ikke. Jeg vil ikke ødelægge det nu. Du skal bare være dig selv. Ja, jeg kan... Ja. Hun er en loose cannon. Det var jo et uheld. Jeg... Hvad er der galt? Har du et stykke pap, jeg kan skære det ud i? Mig, du griner af? Bingo! Ja! My heart's on fire, cause you inspire love at its utmost. You're what I need the most. Nu dribler du derned lige nu, og så siger du, du er min kæreste. Ellers så smadrer jeg dig! Ja. Hvad er det? Det er chancelig-creme.